Det var en af de dage. Jeg kom lige 5 minutter for sent afsted på arbejde. Så må man jo give den lidt ekstra gas og køre kreativt. Det gik flyvende. Jeg havde hentet 3 minutter. Men så en gyllevogn. En fucking gyllevogn! En ophidset stemme inde i mit hoved råbte, overhæld, overhæld. Men det var helt umuligt. En vigeplads! Hurra! Du skal trække ind, taxamand. Din plads! Det siger loven. Han kørte forbi. Hallo, det er Martin. Ja, goddag, og tak for sidst. Legendarisk aften. Jeg anede det ikke, men han talte med ham, der lå lige bag ved mig. Det var nemlig hans ven Thomas, som ville fortælle, at der lå en hissebilist tæt på gyllevognen, og han snart ville eksplodere. Martin undrede sig, for i spejlet kan han jo kun se Thomas, og ikke mig. Jamen, hvad tænker sådan en bilist på? Hvorfor skal han køre så tæt på? Jeg skal dreje om lidt. Ja, vi tales ved. Hyg dig. Hvad helvede? Idiot! Sindssyg overhaling! Du kører som en galning! Jeg går klar til at give både idioten i bilen og traktortossen en lektion i overhalingsteknik. Jeg kan desværre ikke se traktoren blinker til venstre, da fjolset foran dækker for lygterne. Sikke en ulykke. Det var da godt, det ikke gik værre. Jo, men det havde da været bedre, om det var gået godt. Ja, jeg kom for sent hjemmefra. Det var dumt. Ja, jeg skulle nok have planlagt arbejdet, så jeg kunne køre uden for myldretiden. Jamen, jeg skulle jo også have holdt afstand. Ja, det er sandt. Hvis du ikke kan se mine spejle, så kan jeg heller ikke se dig. Desuden dækker man for bremser og blinklys, så dem, der ligger bagved, ikke er klar over, at du skal dreje. Ja, hvis jeg havde benyttet vigepladsen, så var ulykken ikke sket. Men jeg skulle dreje lidt længere frem, så jeg tænkte, at alt var ok. Og jeg skulle have holdt hovedet koldt i stedet for at ryge op i det røde felt. Ja, vi skal begge være ekstremt opmærksomme på venstre sving. Det kan jeg kun give dig ret i. Hvis vi sammen husker på de råd, så kan vi undgå ulykker som en i dag. Hvis du nu ender bag en af de gyldevogne derude lige nu, så husk, at den er en del af alt det, du sikkert godt kan lide. Her kører din mælk, smør, bacon, æg, bøf, ost, øl og brød. Det er altså ikke bare en fucking gyllevogn. Det er en fucking fantastisk gyllevogn.